Mit navn er professor Studs, og jeg arbejder her på Gerlev Idrætshøjskole. Og fokus er nu på genbrug og indsamling af skrald, og det passer super godt til vores profil her på højskolen. Vi går ind for leg og bevægelse med godt humør, og til sammen, når man gør det i fællesskab, så skaber det den her energibombe, som bare er perfekt til indsamling af skrald i et godt fællesskab her. Og det bliver super fedt, fordi vi har nemlig udviklet det her koncept, som hedder TrashFit. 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 Og nu som hører CrossFit. Så her der blander vi recycling og CrossFit. Der er præmier hver dag. Der er præmier til den bedste trashfitter. Det vil sige dem, der laver de bedste øvelser og smider tøjet. Der er præmier til det største ryddet område. Bedste sortering. Og det bedste udstyr. Præmien er selvfølgelig en palæokasse. En fyldt sæk på vores game, lavet af en frivillig, giver gratis hårdværk. Wow, det var fedt! Vi håber, I vil tage TrashFit med på Roskilde.